Grid Manager er en prisbelønnet innovativ virksomhed, der har en vision om at levere ægte smart grid. Et intelligent elsystem, der kan reducere virksomheders og institutioners energiforbrug med 35-45%. For at styrke forretningen og udviklingen af nye produkter, har Grid Manager brugt Enterprise Europe Network gennem den lokale netværkspartner EcoBusiness Park. Her hos Grid Manager har vi brugt netværket til at finde nye samarbejdspartnere ude i verden, til at hjælpe med at sprede vores teknologier og skabe noget forretning derude. Og så har vi brugt det til at finde relevante EU-forskningsprojekter, vi kunne deltage i. Helt konkret har vi fået en rigtig god samarbejdspartner i Spanien, et energiselskab der hedder Ifernova. Og vi er i dag aktivt med i et stort Smart Grid EU-projekt, som startede op her oktober sidste år. Via netværket har Grid Manager fået nye europæiske kontakter. Det har skabt en ny filial og fremskyndet udviklingen af nye produkter. Netværket har givet os et par ansættelser mere, vi har skulle bruge i forbindelse med forskningsprojekter, og vi forventer, at der kommer flere den vej. Og netværket har decideret også skabt en forretning i Spanien. Der er i dag et firma nede i Spanien, Grid Manager Iberia, som egentlig er skabt via forbindelsen, som netværket gav os. Grid Manager ser helt klart fremad til yderligere samarbejde i form af især EU-projekter og forskningsprojekter. Vi ser gerne i løbet af efteråret, at vi virkelig begynder at tage fat her igen, og jeg forudser, at det kunne godt løbe næste års tid skabe en 3-4 arbejdspladser mere inden for forskningsområdet. Enterprise Europe Network kan hjælpe virksomheder med at skabe frugtbare kontakter, der ellers kan være meget tidskrævende at etablere. Hos Grid Manager er man ikke i tvivl om udbyttet af samarbejde med Enterprise Europe Network. Jeg kan kun sige til andre, især mindre virksomheder, at der er ingen grund til ikke at deltage, hvis man vil ud i forskningsaktiviteter ude i verden. Det er utrolig nemt, og det sparer en for en masse ressourcer, man skulle bruge på alt til initiale arbejde i forbindelse med de her ting. Netværket er der, det er et netværk, så de skaber forbindelsen, så man kan få lov til at fokusere på arbejdet i stedet for.